Og damen ejede ud over sin ejerlejlighed også to udlejningsejendomme fra Frederiksberg. Og så havde hun en ret stor formue ved siden af. Så det var lige 2,5 millioner. Ja, det var flot. Luna Gordius Lunden Gasse. Så det var sådan, at når vi begyndte at bygge på de fem linje der, remise 1, lastbilgarage og busudstillingshallen, kunne vi betale for de midler, for de midler, der så var en lille bolden. Så manglede vi jo lige magasinet og en lille bier. Så måtte vi altså ud. Nu er vi lige finde en sponsor mere. Og sponsorer vil godt være med til at gøre noget for enkeltprojekter. Ja. Men